Nu skal I se vores soveværelse her i Sverige. Og jeg har simpelthen, I kan se det i baggrunden. Prøv lige at se. Og nu skal I bare se her. Prøv lige at se her. De har lavet det specielt til mig. Hvad siger I så? Ah, det er da fantastisk. Ah, her er en flot udsigt. Mit tøj og mit sengtøj. Kæld sengtøj, siger sådan i hovedet. Det er ikke det samme. Se, ja. Det er da helt vildt. Så flot. Altså. Hvad? Jeg er så glad for, at de har lavet. Og Kjelds soveværelse, siger de. Amen, altså. Det er jeg taknemmelig for. Tusind tak for det.